I dag der har vi vildparade på Aarhus Museum, og det er jo en stor dag for alle jægerne, og det har vi valgt at vi gå hen og så formidle noget om, så vi har inviteret skoleklasser og børnehaver til at komme her i dag. Og der kommer faktisk 6 skoleklasser og børnehaveklasser her i løbet af formiddagen på Aarhus Museum.